Dig ikke åbnet endnu. A few moments later. Hvad så? Skal der syge lokummet? Kan du ikke finde ud af at komme til tiden? Slap af. Det er da kun kvart over. Jo, men jeg havde en tid klokken 8. Ja, det bliver fandme først, når jeg har fået kaffe, du. Halløjsa der! Hej. Fuck, det er da en fed bil, du har. Jeg skulle lige om, har du tid til tygen, eller hvad? Jeg har altid til sådan noget der. Det er kun sjovt for mig, jo. Pas nu på den. Jo. Jeg har sgu da prøvet det før. Ja, men... Vi ses senere. Ja, det er en dyr bil. Jo. Bare rolig. Ja. Fuck, den er fed, mand. Nej. Stop. Hvad? Stop. Det der, det stopper vi. Jeg er ikke færdig. Jamen, jeg finder et andet sted. Det her, det skal ikke... Nej. Nå, den er da fed nok. Nej, jeg finder... God tur, gammel mand. Nå. Hold da op, mand. Hold da. Goddag. Kan jeg forsyne min bil? Ja, selvfølgelig. Kom ind med lortet. Tak. Stop for helvede! Lidt længere frem. Ja, fint. Bare bliv siddende. Det tager ikke lang tid. Okay. Det er jo en fin kasse, du kommer med der. Mange tak. Det må sgu være. Ja. Det går fint, det der. For helvede, det er ikke meget sol, der er i dag. Nej, det må man sige. Det er lidt gråvejr. Yes. Skal du se, du får sgu lige en uden anmærkninger, så kan du lige stikke mig en lille tysbas. Nå, skal du kigge mere end det? Nej, det er sgu rigeligt denne her gang. Vi ses. Bak du bare ud igen. Kan du ikke lige gå lidt væk? Jeg skal den her teste her i. Jo. Goddag. Goddag. Jeg har Velkommen. en bil. Tak. Jeg har en bil til syn. Ja, lad mig kigge over. Værsgo. Hvor er der taget noget kaffe? Tak for det. Så. Er den klar? Det gik ikke. Det gik ikke? Nej. Det er en armer. Det... Du er nødt til at komme igen. Okay. Og 450 kroner.
Jamen, jeg har kontanter. Jeg har kun dem Ja, her. det stemmer. Jamen. Resten, det er kagekasse. Okay. Okay. Pis! Hej. Jeg har en tid til Ja, vent lige et øjeblik. Hvad sagde du? Ja, jeg siger, jeg har tid til syn nu Ja, her. det kan godt lige vente et par minutter. Jeg er lige i gang med noget, jo, kan du se. Nå. De skide kunder, mand.